Jeg hedder Maria Brugges, og jeg er guldsmed. Det synes jeg er helt fantastisk, at kunne skabe et unikt smykke ud fra et enkelt stykke guld. Når jeg laver smykkerne, så starter jeg med at legere guldet. Og det er vigtigt at være meget omhyggelig med at veje op, fordi det er her, hvor jeg kan bestemme, hvilken karat det skal være og hvilken farve. Så smelter jeg guldet, og det er utrolig fascinerende. Jeg må indrømme, at gang på gang, så bliver jeg faktisk fanget af den måde, at metallerne de smelter sig ind i hinanden, og det er sådan helt lysende op samtidig med. Det er meget smukt. I valsen, der bearbejder jeg guldet, sådan så det får de mål, jeg har brug for til det enkelte smykke. Ved bukningen af ringen er det ikke så vigtigt, at den bliver rund i første omgang, men mere at enderne de kommer til at mødes. For at blive en hel ring, så skal den loddes. Og det gør jeg ved at påvirke ringen med meget høj varme, samtidig med at tilsætte noget guldslaglod, der løber ned i samlingen, og det er det, der får ringen til at holde. Efter ringen den er blevet loddet, så skal den smides. Den blev ikke helt rund med bukningen, men det bliver den nu her, efter den er loddet sammen. Efterfølgende skal ringen files, og ved filningen får ringen den rigtige fingerstørrelse. Det er lige det sidste, der skal til. Samtidig med, at det også er der, hvor jeg filer den profil, som min kunde ønsker. Hvis den enkelte kunde har ønsker om detaljer, og der skal fattes nogle sten, så er det det, jeg gør, efter at ringen er filet, profilen og grundringen er på plads. Alle arbejdsprocesserne er afhængige af den enkelte kundes ønske. Og det gør, at mine kunder får et meget personligt smykke, fordi hvert enkelt af de valg, som de træffer, har en betydning. Jeg synes, det er rigtig interessant at holde kunden med. At lytte og komme med forslag, og så sammen med mine kunder finde frem til, hvad det er, de har af ønsker, og hvilke forventninger de har, fordi det er også meget vigtigt. Jeg har en passion og en stolthed for mit håndværk, og det gør hver en opgave, synes jeg er spændende. Her på mit værksted, der skaber jeg jo drømme og en masse glæde, og det er da fantastisk.